Jeg stod for sent op. Jeg havde glemt at pakke i morges. Tager metroen og stopper det forkerte sted. Og nu går jeg i regnvejr og prøver at finde vej. What a day. Så positivt, så kan det da i hvert fald ikke blive værre nu. Så nu skal jeg bare finde Anders lejlighed. Jeg kan faktisk ikke lige helt huske, hvor det er. Men jeg burde være der om stedet her. Lige om lidt. Lad mig lige tjekke, om det er her, jeg skal dreje. Det er det. Nu kører det bare. Jeg er simpelthen så sulten. Klokken den er ved at være 8:15. Og jeg har været oppe siden klokken sådan noget 4:30. Så jeg er sådan pretty tired. Super sulten. Jeg nåede ikke lige at få noget mad. Jeg er ikke rigtig så sulten på det tidspunkt. Det er til gengæld nu, skal jeg da lige hilse at sige. Så kom jeg faktisk endelig frem. Ej, så. Jeg vil gerne sige, at jeg ser lidt mere frisk ud, men det siger så heller ikke så meget om, hvordan jeg så ud før. Ja, jeg har faktisk ikke engang sagt velkommen. Ej, det lyder så formelt. Nu er der velkomst. Fuck, holder sådan en velkomsttale. I dag der vil jeg gerne takke alle, der ser med, fordi det bare betyder nej. Men velkommen til. Anna, hun launcher sin smykkekollektion, så det skal vi celebrate. Og det bliver bare mega nice. Spise en masse lækker brunch. Jeg er kampsulten, som jeg sagde. Så det bliver faktisk virkelig dejligt. Jeg er også Emilie herovre. Hun er dresset helt op til dagens. Jeg er klar allerede. I det mindste har du taget tæppe på nu. Ja, ja. Jeg har ikke bukser på. Så var det lørdag. Ja. Husk at like og subscribe til Mette. Mette, ja. Kjærsgaard, var det det? Det er tæt på. Ja. Ja, ej, hvor er det flønt. Kjært. Børn har mange navne. Ja, der var du jo. Stop dog. Så er morgenmaden kommet. Vi skal bare kun have donuts. Vi skal have alle. Alle sammen. Hej mor. Hej mor. Så er der bare mødt. Ej, de er cute. Dobbelt op på. Er du spændt? Jeg er spændt. Det bliver så spændende. Jeg tror, det her er nogle andre. Ej, ej, ej. Lad mig lige se. Så nice. Ej, ej, ej. Så er vi fremme. Ej, jeg sætter mig på sig. Må lige tage knæ. Det er gidsen. Ja, det er virkelig. Det sidder som et barn. Ja, det gør jeg. Men jeg skal du ikke. Må jeg lige hurtigt tage et billede? Ja, ja. Ja. Det kan ikke i mørk. Skål. Når der bare lidt mørk, så laver det sådan noget. Ja. Ej, det er nu, du tager det op. Vil I egentlig blokke? Oh my god. Nej, Natasha, vi vil ikke blokke. Jamen god. Nutella indeni. Er du glad og tilfreds? Jeg er glad. Det var godt. Status er, at vi smuttede hjem til Charmaine efter eventet, Emilie og jeg, og jeg ramte hendes sofa og faldt fuldstændig i søvn. Og nu har jeg sovet et par timer, og Emilie er taget hjem, og jeg har bare slet ikke opfattet noget, fordi jeg bare har været så træt. Nu er bare sådan helt rundt på gulvet og skal hjem til Martin og Vinnie nu og lave mad og bare hygge. Du bare rende rundt og støvsuget og alt muligt, mens jeg bare har sovet. Alle burde have en som mig i deres hjem. Ja, men jeg gad også godt tage dig med hjem. Ja. Ja. Tag dig med til Frankrig. Åh ja, please. Så er klokken blevet, det ved jeg faktisk ikke, lidt i 7 måske. Og jeg er hjemme ved Martin og Vinnie. Vi har været ude og handle ind til lækker tapas. Så nu skal vi bare lave det her mad og spise. Og så er Martin i gang med at finde en Disney-film, vi skal se senere. Så det bliver bare mega chillen. Så vi blander noget slik, of course. Så vi skal bare hygge og slappe af. Hvordan? Har du styr på grillen? Det er lidt mørkt ud, men hvor er det lavet på? Ej, man kan ikke se det, men det ser fandme lækkert ud. Det dufter godt. Jeg fik slet ikke stoppet videoen i går, fordi vi endte på sofaen med noget Disney-film og en helt masse blandt selv slik. Og så tror jeg egentlig bare, at vi alle sammen sådan røg lidt omkul. Så da klokken var sådan noget 11, havde vi set filmen, og vi var alle sammen helt smadret og endte bare med at gå i seng. Så det var egentlig bare en virkelig, virkelig dejlig og stille og rolig aften, som jeg tror, vi alle sammen havde lidt brug for. Jeg var bare sindssygt smadret efter at have været så tidligt oppe. Så det var dejligt med en god, lang nat søvn. Så
det var egentlig bare lige det. Jeg håber, at I har nyt at se med. Giv gerne videoen et like og et subscribe, hvis I kunne lide den. Og jeg godt kunne tænke jer at se mine fremtidige videoer. Når det er sagt, så håber jeg bare, at I har det sindssygt godt, indtil vi ses igen. Hej hej!